Velkommen til MAN Digital Services. En verden fuld af digitale muligheder. Alle vores lastbiler har i dag en RioBox installeret. For at udnytte fordelene med MAN's digitale løsninger, skal man først oprette en RIO-konto. Denne konto er gratis. Gå ind på digital.man. Når du har oprettet din RIO-konto, er du klar til at komme i gang med MAN Essentials. Med MAN Essentials får du en række gratis digitale ydelser, som kan være en stor hjælp i din hverdag. Fra lastbilens RIO-box sendes hele tiden signaler til din computer. På den måde kan du hele tiden følge præcis, hvor din lastbiler befinder sig. Data fra din RIO-box opdateres hver kvarter. Når du løbende modtager data fra din vognpark, kan du i ro og mag sidde hjemme på kontoret og følge med i, hvordan dine lastbiler performer. Med MAN Essentials får du overblik over tilbagelagt strækning, gennemsnitlig brændstofforbrug, gennemsnitlig kørehastighed, køretid, stillstandstid, motordriftstid, helt gratis. Du har altid adgang til dit dashboard og datahistorik for de seneste 10 dage, og det er helt gratis, når du køber en MAN lastbil. Har du brug for mere? Med MAN Digital Service kan du vælge mellem flere forskellige tillægspakker. Nogle er gratis, andre har en tillægspris. Du er altid velkommen til at kontakte os, hvis du vil høre mere om præcis, hvordan de forskellige tillægspakker kan hjælpe dig.